Så er der fred. Ja. Vi er klar til springbukker herude i Kaluørken. Ja. Kan du dufte? Det er sådan en muskusduft. Ja. Så har vi turens første springbok. Vi håber, det er den første af mange. Ja. Så flot, Sabine. Første springbok. Er vi klar til at modtage de sorte springbok? Det er vi. Der har vi lige sådan lidt jagt på de sorte bukker, sådan som afslutning. Og her fik vi en på posten. Det er et kønt lille dyr, hva'? Ja. Det er nærmest massemord, det her. Simpelthen. Skal du lige vise os den store flok der? Ja, den er bare rigtig, rigtig fin. Hvad så, venner? Det gjorde I faktisk ret godt. Ja, det synes du. Ja. Det kunne vi godt. Ja, det kan jeg godt være bekendt.